hvad jeg også synes. Fantastisk. Merci beaucoup. Samara, merci beaucoup. Venez, on va saluer. Et merci. Vous m'avez donné beaucoup d'énergie. Ouais. Je suis vraiment content. Hvor var I fede. Ouais. Samara, Alkali. Yeah. Og jeg ved, det er super ærgerligt at afbryde den, når vi lige kører så godt, fordi jeg synes, det var så fedt. Men aftenen er jo ikke forbi endnu. Vi har 2 timer endnu, og vi har jo et andet gruppe, der til jer og en anden underviser for den næste time. Men lige nu, så skal vi lige gøre det, at vi beder alle om at gå ud af dansegulvet og tage jeres ting med, fordi så kan vi lige spritte af og så tjekke de folk, der har tilmeldt sig til næste time i første omgang.